Er du klar til at høre resultatet af Fox Kids Star Kids konkurrence? Okay, så kører vi. På 5. pladsen, de fænomenale Hanne og Line fra Oslo, Norge, som Creamy. Tillykke, der er en Fox Kids goodie bag på vej til jer. På 4. pladsen finder vi de fantastiske Janine og Martin fra Slatum i Norge, som Creamy. Der er et abonnement på Donald Duck eller Julia på vej til jeres hoveddør. På 3. pladsen, den usædvanlige Bianca fra København, som Britney Spears. Der er signerede og usignerede albums på vej, samt en Fox Kids CD-holder. Og så til 2. pladsen, hvor Jill og Alpha fra fritidsklubben Satellitten i København giver den som Creamy. Game Boy Color, Pokémon Guld og Sølvspil og et gratis medlemskab af Klub Nintendo er jeres. 1. pladsen går helt fortjent til Simone og Co. fra Fredericia som Creamy. Creamy glæder sig til at møde jer i deres pladestudie. Tak til alle, som deltog i alle Fox Kids Star Kids.